fanden laver vi her ved det her kaninfod? Hva? Så sig du noget. Du trækker mig hen det her sted. Okay, det var bare et forslag. Ja, men det var ikke særlig opfindsomt, vel? Når du ved, jeg ikke kan lide det. Hvor fanden hører du ikke efter, hvad jeg siger? Undskyld, jeg forsøgte bare, at vi skulle have... Du forsøgte sgu da ikke en skid. Hvis du har forsøgt, så har du da ikke trukket mig herind, vel? Det er bare fordi, jeg gerne ville have, at vi skulle have... Ja, der er ikke andet problemer med dig. Det kunne være så nemt, men du skal gøre alting så besværligt, mand. Bare fordi er det pisse smart med sådan noget grønt her, eller hvad? Jamen Peter, det er da ikke mig, der gør det besværligt lige nu. Hvad sagde du i dag? Hvad du siger til mig? Jeg siger, at det ikke er mig, der skaber besværet lige nu. Jeg forsøger bare... Så er det pludselig mig, det er galt med. Hvad? Så er det pludselig mig, der er problemet. Hvad? Så sig du noget, for fanden. Kom nu, Inge, for helvede, så sig, hvad du mener. Det er kraftedeme konstruktivt, Inge. Sig dog for helvede, hvad du mener. Hvad? Hvis det skal være på den her måde, så kan jeg også... Så kan jeg også bare skrive. Er det det, du vil? Er det det, du vil? Ja. Det er det, jeg vil. Hvad fanden sker der? Hvad sker der? Inge? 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 Jeg er her! Det er mig! Jeg er æblet! Det er mig, Inge! Lad være at tage fat i mig. Nej, du gør ikke mig. Hvad fanden sker der? Inge? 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 Kig herned. Jeg er lige hernede. Inge? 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 Luk mig ud. Kan du ikke se mig? Kan du ikke høre mig? Inge, det er mig, der er hernede. Kan du ikke høre mig? Ja, det er mig, der taler. Det er mig. Det er mig, Peter. Peter, din kæreste. Det er mig, der er nede i koen. Det er mig, der er æblet. Jeg er inde i et æble. Det er lidt mystisk, men det er mig, der er inde i æblet. Inge. Er du sur, Inge? Nej! Nej!